Jeg hedder Bjørn Sørensen, og jeg er kameramand. Jeg er vant til at stå og skubbe til et af de der møbler, men fordi jeg er den yngste og den pæneste, så har jeg fået lov at stå på den anden side i dag og fortælle lidt om teknikken her i studiet. Mr. Deo! Hallo, hvad er det som hedder Marte Fleksnes? Jeg skal ærligt ha mitt eget kamera. Jeg er gæst her i kveld, vet du. Hei, mor. Hei. Hvordan går det? Og hei til det norske skattevesenet. Jeg kommer ikke hjem igjen, jeg. Nei. Ja. TV, når du vil. Du kan se Baronens TV, når du